Forfatteren Jakob Ejersbo er død af kræft. Han blev kun 40 år gammel. Han boede alene og havde ingen børn. Romanen Nordkraft blev en af nyere tids største litterære succeser, der også sikrede ham de gyldne laurbær i 2003. Der var ingen tvivl om, at Jakob var mega, mega syg. Og så sagde han til mig, at hvis det her lort, det slår mig ihjel i morgen, så skal du tage min aske og stæve den op på toppen af Kilimanjaro. Jeg kan ikke sige, at jeg glæder mig til at gå op ad det bjerg. For det gør jeg ikke. Jeg tror, det bliver helt forfærdeligt. Det er også noget med at give noget tilbage i forhold til, hvad han har givet. Og også give noget af Jakob tilbage til Afrika. Jakob alikuwa ameniambia kwamba anafanya hivyo anavyo. Hakuwa anafanya bila kuniambia. Anaweza kujifungia huko ndani na nasikia tu tatata. Laptop. Man kredser jo meget tit om de der forsømte børn. Der er jo hele tiden nogle forældre, som svigter, og som har alle mulige andre interesser end deres børn. Altså, jeg kan let gå hen og blande det sammen, der står i bøgerne, og så virkeligheden, der, det kan jeg ikke helt huske mere. Jakob kunne jo godt give indtryk af at være sådan en glad og ukompliceret natur. Det var han jo overhovedet ikke. Han havde nogle dæmoner også slås med. Så træder jeg sådan helt ud af hans talestrøm. Jeg sidder faktisk ikke og hører på ham. Jeg sidder bare og kigger på ham. Men så tænker jeg bare, prøv at høre. Det dør man af, det her. Der er ingen puls, siger han, helt tæt på mig. Jeg slår på mit hjerte. Blodet ligger stille i mine årer. Begynder at størkne. Jeg er alene. Alt er stille. Thank you.